Hej alle sammen. I må undskylde, at der ikke har været en video ude i lidt over en uge. Jeg vil også bare finde en god video til jer. Nu har jeg fundet de her chili-nudler 3 gange spicy, som jeg vil spise i den her video. Jeg kommer til at dø. 3, 2, 1. Nej. Fuck, nej. Jeg er nødt til at tage så meget, som jeg kan. Det er slemt. Kom så. Jeg må være ærlig at sige, jeg tror ikke, jeg kommer igennem det her. Hvordan kan det være så slemt? Bare 2 bidder. Min mund løber i vand. Jeg kan ikke beskrive den smerte, jeg har. Det er sygt. Jeg ved godt, jeg er ligeglad, hvad jeg siger. Jeg har mælk og B. Jeg vil komme igennem så meget som muligt. Min tunge, den er bare helt... Den stikker lige nu. Jeg ved ikke, hvordan jeg skal beskrive det. Men det er en virkelig behagelig følelse på sin tunge. Nu tager vi en bid mere. Kom så. Det var 2. Kom nu. Jeg ved ikke, man kan se det, men jeg græder. Fuck, man. Det er nu. Jeg ved ikke, hvordan jeg skal beskrive det. Men det er virkelig ubehageligt. Jeg er ikke engang sikker på, at jeg kan spise mere. Det er så ubehageligt. Nej. Min tunge. Det var slemmere, end jeg troede. Hver eneste gang, jeg ikke tager noget mælk, så brænder min tunge. Jeg kan ikke mere. Jeg tog en god chat, men... Jeg har i hvert fald taget mindst 5 mandebider. Min tunge, den brænder. Jeg tror, jeg ryster. For satan, den hård. Hvis I vidste, hvad jeg gik igennem nu. Jeg tror ikke, det var så slemt til at starte på, da jeg spiste den. Ej. Jeg græder. Min tunge, den brænder. Lige nu, der føles det, som når man har brændt sig. Og det her, det var bare i 3, har bare allerede varet i 2 minutter. Hvis jeg skal beskrive, hvordan det føles, så er det som om man har brændt sig. Og det bare fortsætter og fortsætter. Fuck, man. For hulen af det hår.
Jeg kan ikke. Det er stadig slemt. Det er lige så slemt for, som det var for 2 minutter siden. Jeg stiller lige den her til siden. Øj, det er slemt det her. Jeg kan ikke beskrive, hvor smerte jeg er i lige nu. Nu begynder det at være bare lidt tilpas. Jeg håber, I nød at se med, og det var sjovt at se videoen. Og husk at like og subscribe, og vi ses bare i næste video. Hej hej.